3. Vi skal lave flere sommercocktails. I dag skal vi lave en, der tænker I alle sammen kender. Aperol Spritz. I har sikkert nyt den alle steder. Den bliver lavet på mange forskellige måder. Jeg kan enormt godt lide den med en moderat mængde Aperol. En dejlig tør Prosecco. Den her er økologisk. Smager fantastisk. Målene er vigtige, men Aperol og Prosecco er det vigtigste. Vi tager 50 ml Aperol. Og vi tager den dobbelte mængde, altså 100 ml Prosecco. Altid masser af is. Rør den en lille smule. Et stykke appelsin. Og jeg kan enormt godt lide, at den får lidt olie fra appelsinskallen. Det giver en fantastisk aroma. Så er den klar.